Hej alle sammen. Fuck, mit hår, det sidder fucked. I dag, der skal vi sgu i hallen, og ja, vi skal bare chill, og det er dobbelt vlogging. Han filmer. Surprise. Motherfucker. Ja. Okay, Men vi skal op i hallen, og vi skal bruge money, og ja, fucking fedt. Nå, vi ses dernede. Bum. Hvorfor laver Nej. Hvorfor laver du baby? Nej. Nej. Men se mig. Ved jeg ikke. Skriv i kommentaren, hvis I ikke kan se mig her. Folk, jeg tror det, jeg ved det. Nå, men det må vi bare håbe. Ja, vi er på vej op i hallen. Ja. Så ja. Jeg filmer ikke lige. Så ja. Jeg siger ja hele tiden. Nå, men vi ses, når vi er deroppe. Skal vi... hallen havde ikke åben, så vi tror bare, vi smutter i Brugsen i stedet for. Så skal vi købe lidt lækkerier. Lidt slik. Ja. Altså ikke for meget, fordi jeg gider sgu ikke at bruge alle mine penge på både mig og ham. Altså, det er sådan lidt. Vi bruger kun 10 kroner. Ja. Kan vi ikke det? Jo, bare sådan 20-10 kroner. Ja. Det burde nok være omvendt til 20 kroner. Og vi bor endnu tættere på, jeg bor endnu tættere på Brugsen, end jeg bor på Nej, for vi er brødre. Ej, det er vi ikke. Ej, vi er ikke brødre. Så vil vi nok have en YouTube-kanal sammen. Ja, men på en måde ikke. For der er der nogle YouTubere, der er brødre, hvor de ikke har en YouTube-kanal sammen. Ja, men ja, vi ses bare, når vi er i Brugsen. Siger. Hej, see you! Så har vi fået købt slikket, og det regner, så vi fandt lige 3 at stå under, så ja. Vi ses derhjemme. Hej. Så er vi kommet hjem, og ja, han sidder lige og spiller, og jeg skal til at sidde med min iPad. Ja. Mange tak, fordi I så med. Husk at smide et like til begge. Hvorfor? Vent. Vent lige lidt. Vi er sgu ikke færdige. Det er ikke engang tæt på at være aften. Måske skal mig og Lukas sove sammen. Vi ved det ikke sådan. Nej, måske hjemme hos mig, måske hjemme hos ham, måske hjemme. Men ikke hjemme hos mormor. Ja, vi havde snakket lidt om vi ville sove hjemme hos min mormor, men det har jeg ikke rigtig lyst til. Nej. Så ja, vi glæder os mega meget faktisk. Så nu vi filmer meget senere. Når at du kommer hjem til mig, eller vi skal sove her. Ja. Så ja, vi ses. Hey. Filmer du her? Ja, jeg filmer lige dig, mand. Hej. Ej, filmer du mig? Ja. Må jeg se? Jeg filmer. Okay, grunden til at jeg lige vendte kameraet, det er fordi, at han ville lige se, om jeg faktisk filmer. Nå, men nu må jeg gerne vi ses senere. Hej. Ja, vi sidder lige og spiller og hører en masse musik. Ja, men forresten så glemte jeg at sige, undskyld, der ikke er kommet video ud i rigtig lang tid. Så tror du hurtigt, kan høre det fra det musik? Ja, hvis I ikke kan høre mig lige nu i det her klip, så skriv det i kommentaren. Fordi jeg råber høre det så, om de så skal. Fordi, undskyld, jeg ikke lige filmer på mig, men det er fordi, at jeg skal kalde ind i mikrofonen, så jeg ved, at I kan høre mig. Men undskyld, der ikke er kommet videoer i meget lang tid. Så ja, vi ses, når vi er hjemme hos Luca. Hej. Eller i hvert fald på vej. Du kan filme og lave sådan noget træls lektielort. Haha lort. Ej, det var det lort. Ej, god. Så er vi så kommet
så er vi så kommet hen til Luca, og ja, han sidder og skal til at lave en engelsk kanal. Ja. Yeah. Her, du skal ikke vente på min stol, det er træls. Undskyld. Ja, men vi ses senere. Hej. Lige nu, der skal vi til noget rigtig hygge. Vi skal se noget Netflix og der er popcorn med specialsalt. Og som, det er foderen, ikke? Det er virkelig foderen. Og så har vi lige lidt Fanta Lemon i den her lille kop. Jeg fik en lysrød. Cute. Nå, men ja, jeg ved ikke, hvad skal vi se? Ja, hvis I ikke hørte Lukas, så sidder vi og ser Netflix. Og hun vil gerne være med, må hun det? Ja. Hans mor kom lige ind, og hun gider ikke lige med i YouTube-videoer, så jeg cuttede lige. Men ja, i hvert fald, så skal vi til at se film og alt det der, så vi ses bare senere. Hej! Lige nu, der sidder vi og ser YouTube. Lidt Minecraft. Kunne I egentlig se det? Ja, i hvert fald. Nu kan I det være. Ja. Så, ja, der så jeg lige Lukas hånd. Jeg så et dårligt lys, men sådan der. Mit kamera, jeg ved godt, der er ikke så god grafik på mange af mine videoer, men jeg ved ikke lige, hvad der går galt for mit kamera. Men det er jeg virkelig ked af, men det er ikke... Yeah. Jeg håber stadig, I kan lide mine videoer. Så jeg vil ses. Nej, det var bare sjovt. Lige nu skal vi lige have et langt klip. Eller ikke langt. Okay. Okay. Hvad fuck var det? Okay. Nå, men Jeg skal ind og se, Amin. Ja. Hvad var det nu, jeg ville sige, man? Nå ja. Vi ses i min næste video. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare lige sådan sagde, vi ses senere, men vi ses i min næste video. Hej. Eller like, subscribe, kommenter, alt det der, jeg plejer at sige. Vi ses. Hej.